matcher mig i farven. Wow! Den er bare mega, mega glad for. Tusind tak, Oscar. Hej, men se lige her, hvad jeg også har fået. Ej, se lige der. Ja, det kan godt være svært at tage, når man er en hej. Se, jeg har fået både brev, og så har jeg fået et armbånd. Men det er ret svært. Oj. Men altså, jeg er meget glad for det. Jeg kan godt. Mathilde, altså. Jeg kan. Sådan. Ja. Se lige der, hvad jeg har fået. Jeg har fået et armbånd og et brev med et hjerte. Og der står, kære Hik, du er sød. Du er en sød hammerhaj, så du fortjener en gave. KH fra Mathilde. Er det ikke bare mega sødt? Prøv at se, så har jeg fået sådan et armbånd. Så kan man lige tage det her på sin finde. Wow! Nej! Ved du, det tager jeg aldrig af igen. Tusind tak, Mathilde og Oscar og alle jer andre dejlige søde børn, der sender mig gaver og tegninger.